Kun til os. Hvad siger du? Hvad jeg hedder? Nej! Jeg hedder jo Helene. Helene? Der er to sygefrøer. Far er sygefrøer. Hun har to sugerøer. Nu har jeg ikke mere. Nu spiser jeg pandekager. Nu spiser hun flere pandekager. Hun har spist mange pandekager. Yeah. Hvad har du fået i fødselsdagsgave? Fortæl lige, hvad du har fået i fødselsdagsgave. Jeg har fået flyve gaffer til det. Hvad har du fået? Har du fået det? Ja, mange gaver. Mange gaver. Mange gaver. Hvad har du fået i gaverne? Hvad var der i gaverne? Sig det til Helene. Jo, du skal sige det. Hvad har du fået i gaverne? Jeg får en cykelhjælp. Hun siger en cykelhjælp. En cykelhjælp. Og en klæd til den ben. Og en til knæet, ja. Og en der til armen, og en til mig. Og en til alle ben. Ja, og en til armen og en til benene, ja. Hvad har du mere fået? Ja, hun har fået en cykel. Hvor er du? Lige nu, så er jeg ikke hjemme, men jeg er sammen med en veninde. Hjemme hos hende. Signe? Det er tæt på, hvor jeg bor. Er du hjemme hos Signe? Nej, jeg er hjemme hos Helena. Nå, Helena. Hende der Helena B. Okay. Helena? Ja? Hvad var vi her? Hen til Rig Park. Der så vi ikke. Rig Park? Hen til Rig Park nu. Det er langt, langt væk. Ja, det er langt væk, Rig Park. Nå. Kan du sige, kan du have en hyggelig aften til Helene og sige farvel? Farvel. Hej, Helene. Hej. Farvel. Tryk på noget.